Vores januar vejr er koldt og trist, men heldigvis kan det ske, at der pludselig falder lidt sne. Og vi ved jo, solen vinder til sidst. Jo, solen vinder til sidst, det er klart. En vintergæk nikker så vid. Siger, giv det nu bare lidt tid. Farvel februar, kom mart, kom dog snart. Kom mart, kom dog snart. Med forårslejende månetæppet i skov lyser op, så vi varme sov. Kan følges ind i april med dig. Ind i april med dig er en fest, og festen bliver ved i maj. Sig ja og dans med på vor vej, der fører os hen, hvor sommeren er bedst. Hvor sommeren er bedst, hvor synes I, at juni, juli, august giver de varmeste vindes pust, og et sted at holde ferie og fri. Men ferie og fri er vel nok forbi med septembers æblehøst. Den røde og saftige trøst mod sådan en efterårsmelankoli. En efterårsmelankoli er blues. I oktober bliver den til jazz. November har brug for kalas, og vel også nok et kram og et knus. Et kram og et knus er meget værd, og en gave fra hjertets jul. Hør december dans føgefugl, og når vi på vores januar vær.